velkommen til weekendredaktionen. Denne gang har vi besøg af en Vesterbro borger, eller det du er født på i Estlandsgade, kan jeg se. Peter Dyrfeldt. Ja. Tidligere gymnasielærer på Sales. Ja. Gymnasieskole. Lærer på en Sales gymnasieskole, ja. Og forfatter til en del bøger, blandt andet den sidste nye om København. Ja. Og Skak og Mozart og Carl Nielsen ekspert. Ja. Ja, fedt. Jamen, jeg har jo... Du har jo talt om Peter mange gange. Jeg er fan af Peter, fordi jeg har læst flere af hans bøger. Den sidste nye, du har skrevet om København, og alle de sjove ting, som læserne kom med på, det synes jeg, det synes jeg er godt, ikke? Du har jo mange interesser, men historien må vel for Søren vil også spille en stor interesse for dig, fordi du var jo historielærer på Sales skole, er det ikke rigtigt? Jo, historien spiller en stor rolle. Den er jeg ligesom med skakspillet er vokset op med historien og kærligheden til København. Mozart er kommet til noget senere men i min gymnasietid, men så har han til gengæld også kommet til at fylde rigtig meget i mit liv. Specielt efter jeg oversatte alle Mozarts breve til dansk. Det var sådan en kæmpe bog på 650 sider. Wow. Ja. Men Peter, det er jo sjovt, fordi du underviste inde på Sales skole, ja. Men du har jo også selv været elev derinde, ikke? Ikke sådan? Ja, jeg har været elev på seminariet. På seminariet? Ja, altså på seminariet, som det var jeg under, i Poul Hartlings tid i midten af 60'erne. Og så kom jeg direkte fra seminariet over på gymnasieskolen og var lærer derovre i 36 år og fik utrolig meget ud af det. Du kan godt lide at være der simpelthen. Jeg kunne simpelthen så godt lide at være der. Jeg har også fundet min kone der, det er jo en anden historie. Ja. Men jeg kunne også godt lide at være der som historielærer, fordi med sin placering ved Nørrevold, der kunne du jo, hvis du havde en Christian den 4. historie, så kunne du gå lige ned til Rosenborg og vise det. Du skulle måske lige bytte en time for at få en dobbelt time. Du kunne gå til Rundtårn, det kunne du faktisk klare på en time. Det vil sige, mange af de ting, der spiller en rolle i Københavns historie. De lå lige om hjørnet. Ja. Vi var nabo til Ørstedsparken, eller vi er nabo til Ørstedsparkens skole, ikke? Og Ørstedsparken er også fuld af historie, som en del af den gamle voldgrav og fæstningsanlæg omkring København. Ja. Er det ikke noget med, at den skal ændre navn til Dongparken? Det tør jeg ikke sige, om den er blevet købt. Men kan du huske, for nogle år siden, der endte man også, at Nørrebrogade skulle købes, og var det Alex Brax Thomsen? Alex Brax Thomsen. Ja, det skulle hedde Alex Brax. Jeg tror, han ville give 250 millioner. Ja. Det var større penge, men det gik ikke. Ja, jeg tror kun, jeg har råd til at byde et par 100.000, hvis vi vil opkalde den efter mig i København. Men altså, Ørstedsparken var også fuld af historier. En af dem har jeg med i den her bog om København, nemlig broen i Ørstedsparken. Ja. Den har sin helt egen historie. Ja. Derfor var det også godt, du havde det billede med i artiklen af broen i Ørstedsparken. Fordi det var simpelthen den bro, der var over det, der hed Nørrebro, Nørrevoldsgab. Da man rev... Nørrevoldsgab? Ja, eller Nørreportsgab. Da man rev de gamle byporte ned, og det gjorde man vel i 1850'erne, så opstod der et hul i volden. Og Frederik den 7., som var konge dengang og var en lille, trivelig fyr... Han havde jo ikke kræfter til, eller gad ikke, ride ned fra et voldparti og så op på et nyt. Så lavede man en bro hen over de to volde, så majestæten ikke skulle lejlige sig ned på jorden, men kunne ride rundt om byen op på voldet. Og den bro, da så voldene blev sløjfet, og Frederik den 7. døde, det var vist i 1863, så flytter man broen over i den nyoprettede Ørstedsparken. Så det er Frederik den 7.'s gamle bro. Og den gik jeg over hver dag som dreng, da jeg gik i skole. Jeg gik i skole på Nørrevold skole. Men hvad er det, historien er med Ørstedsparken? Fordi det var noget, det var doneret, eller var det... Den blev opkaldt efter brødrene Ørsted, som var store skikkelser i guldalderen. Og den ene bror, det var ham med elektromagnetismen, H.C. Ørsted. Ham har lavet et kæmpe monument over, hvor han står med og laver et fysisk eksperiment. Han står ud mod Nørrevold. Den anden bror var også kendt. Han blev en slags statsminister, Anders Sandø Ørsted. Og jeg voksede op i Nørrefaldmarksgade, og der kunne jeg fra mit vindue, fra vores vinduer i lejligheden, se lige over på Anders Sandø Ørsted. Han sad med ryggen til os. Hvordan bliver man en slags statsminister? Ja, det hed ikke statsminister dengang. Jeg troede det. Jeg kan ikke huske, hvad titlen var. Det var Geheimeråd. Geheimeråd. Var det sådan, det var? Jeg tror, han var Geheimeråd. Han var Geheimeråd, ja. Men det var et eller andet der. Men ved du hvad, han var en konservativ gemyt. Min far, som var god socialdemokrat, omtalte ham altid som en okkenok. Okkenok. Det er sjovt, du siger, at din far var socialdemokrat, fordi
Jeg tænker på, at du må næsten have været elev på skolen dengang den senere statsminister, som du nævnte før, Poul Hartling, var rektor for seminarieskolen. Var det ikke sådan? Han var rektor for seminariet, som er noget andet end seminarieskolen. Seminarieskolen var så øvelseskole for de lærerstuderende på seminariet. Men okay. Det var rigtigt, han var rektor der, og ham gik der mange historier om. Ja. Blandt andet, altså, da jeg kom ind på seminariet, der var han røget ud af Folketinget. Men så kom han ind igen, og så holdt han sin berømte svanningetale. På Fyn? På Fyn, ja, og han opfordrede til samarbejde. Han inviterede faktisk de radikale. Og så pludselig kunne der laves et flertal uden for Socialdemokraterne. Ja. Og det betød, at han var kommet i vælten og pludselig var blevet ministerkandidat. Han blev både udenrigsminister og statsminister senere. Ja. Men der hed det sig, at i hans sidste tid på seminariet, der havde hans kontor liggende i stuen, i stedet for oppe i bygningen, så han hurtigt kom ud til en taxi, hvis der opstod en kritisk situation inde på Christiansborg. Ja, okay. Okay. Men han var jo en... Poul Hartling var jo... Han blev statsminister for den træsru-regering. Ja, fordi træsru-regeringen, det kaldte man den for, fordi at den bestod kun af venstreministre, en mindretalsregering. Ja. Og jeg tror, det er den mindste regering, der har været nogensinde. Det var på onde... Den byggede på 22 mandater. Ja. Og der var kun 12 ministre. Ja. Så det var virkelig minimalisme, så det forslog noget. Det var der, Hartling fik ry for, han var jo sådan den pæne præstemand, og folk gjorde lidt grin med ham, og Jens Otto Krag var nogle gange overlegen. Skal der ikke være lidt mere brød i det, en statsministerkandidat siger, sagde han under et interview, og Hartling var helt forskrækket over, for Jens Otto Krag kunne virkelig være arrogant. Ikke? Jo. Men så viste han altså en side af, at man ikke kendte. Ja. Og jeg kan huske, at de konservative var kommet med et eller andet forslag, og så sagde han, de konservative er ikke i en position, hvor de kan komme med krav. Ja, og det var en, der sved. Ja, den sved rigtigt. Og der var jo rivalisering mellem de to store borgerlige partier. Stærk rivalisering. Det, man siger blandt andet, at vi taler om den VKR-regering, der kom til i 67. 68, tror jeg, 68, 68. Og der var det jo netop rivalisering mellem den daværende konservative leder, Poul Sørensen, og Venstres Poul Hartling, som gjorde, at en tredje kandidat kom i spil og blev statsminister. Nemlig de radikales. Hilmar Baunsgaard, ja. Yes. Ja, det er rigtigt. Men det var et spændende kapitel i dansk politik. Må jeg lige spørge lige, fordi at der er jo måske nogle unge mennesker, der tænker, træsko, at har det noget at gøre med at være... Venstrepartiet, Venstre er jo traditionelt et parti for landmænd. Ja. Jamen hvad med ham der kører for stærkt på kokain op i... Jamen det her, nu skal du høre, det hele blev ændret, da Fogh Rasmussen, allerede da Uffe Ellemann blev leder af partiet. Ja. Der ændrede det der landbrugsparti sig til at blive et byparti, som det jo også er nu. Og jeg oplevede det som dreng. Altså hvis du kom i et kvarter som det her omkring Enghave Plads, Vesterbro, du skulle lede med lys og lygte efter at finde en, der stemte Venstre. Ja. Og så da jeg var feriedreng hos mine bedsteforældre over på Ringkøbingegnen, der skulle du lede med lys og lygte efter en, der ikke var Venstre. Ja. Der var i det der sogn, der tror jeg, der var 350 stemmeberettigede. Ja. Og der stemte de 343, de stemte på Venstre. Og så sagde min morfar, vi ved godt, hvem de 7 andre er. Så var det jo. Hvis jeg er nødt til at indsparke en fodnote, som nogen siger. Ja. Det er meget sjovt, fordi på Vesterbro, du ved, fodboldklubben på Vesterbro, den store fodboldklub, som nu er flyttet til Valby, boldklubben Frank, er ikke noget med, nævner du ikke også dem på en eller anden måde i... Kommer du ind jo, den, altså jeg har jo, jeg tror, når jeg kommer ind på Østerbro, har jeg jo meget om parken og de fælledklubber der. Nu var Frem ikke en fælledklub. Det var den til at starte med os. De startede også på fælledklub. Gjorde den det? Ja, stod på det. Næsten alle danske klubber, A, B, og 3, de alle sig også Frem. Ja. Frem startede også på fælledklub. Jeg talte en gang med Anker Jørgensen om noget andet. Og Anker Jørgensen sagde, at han var ikke så interesseret i fodbold, men han havde en hjerteklub, og det var boldklubben Frem. Ja, ja, og det var jo... Boldklubben Frem var jo helt klart en god arbejderklub. Ja. Og det segment, der var, så var der B93, det var en Østerbro-klub og så videre. Men det sjove ved parken, at man kan huske det, ikke? Nogle af de mærkeste ting, man kan huske, en af de ting, jeg nævner i bogen, er, at der var jo ikke elektronik som i dag. Nej. Men man skulle alligevel følge med i, hvordan delen det gik med tipskuponen. Hvordan gik det med Frem, når nu de spillede over i Aarhus mod AGF? Ja. Og så var det på det, der hed hockeybanen. Ja. Der var sådan et stativ, hvor man kunne sætte skinner, sådan med træskinner. Mm. Så satte man AGF ind, så satte man Frem ind. Ja. Og når der så var der sådan en lille
kabine nedenunder, der sad en lille, der sad, boede en lille mand, eller han holdt til der. Jeg tror, så ringede man til ham. Han boede der, han sov der også. Men han gik så op i halvlejen, i halvlejspausen, og satte skilt ind. Ja. 0 ud fra AGF, ja, ja. Så kom der et rødt hår, det var halvlej, og så 2 ud fra Frem. Så kunne man se, at Frem førte 2-0 i Aarhus. Det var den måde, man får vidlet på. Og der var jo noget rørende over det der, for det blev... Ja, men han kom op med den der startmetal, så sagde han, hvis man var B93, så sagde han, skal sætte det der tretal ind under B93. Jo, jeg kan huske, at i DBU's jubilæumskamp nummer 300, landskamp nummer 300, så blev spillet i parken. I Københavns Idrætspark. Ja, det hedder det, ja. Og der vinder Danmark 14-2. Jeg tror, det var Færøerne, ikke? Eller var det var Island. Island, ja. Danmark vinder 14-2, men der morede hele... Dengang kunne det også være mange flere mennesker i Københavns Idrætspark. Det var dengang, vi kunne slå Island. Ja. Det var også dengang, vi kunne slå Island, ikke? Men der var jo næsten 50.000 tilskuere i jubilæumskamp. Ja, ja. Der var i hvert fald mange. Ja. Men der morede det jo 25.000 mennesker, der mærke til at skrege og grine, fordi nummermand, vores ven, fra du ved, når den stod 9-2, ikke også? Så siger de, så smider han jakken. Fordi så han var hele tiden op, fordi skulle hele tiden. Men det er godt at skrive om det der med Københavns Idrætspark, for hvor mange af os, du har fået vores... Det var der, vi startede med at komme til fodbold. Det var simpelthen Københavns Idrætspark. Der var et dobbeltarrangement hver søndag. Ja, et dobbeltarrangement. Ja. Kan du forklare det? Ja. Til og med min gymnasietid, så var jeg en del af det. Hvis ikke familien skulle et eller andet meget vigtigt om søndagen, så stillede jeg til den første kamp i parken, i Idrætsparken. Klokken 13. Klokken 13, 15 tror jeg det var. Og så bagefter, så skulle man ud, og så var der en ny første divisionskamp. Det var ikke noget, der hed Superliga, det hed første division. Så begge to var første division? Ja, det kunne så være frem mod B909 eller hvad. Men så skulle man jo ud. Og så var spørgsmålet, om man kunne låse sig ind på et eller andet toilet og sidde der. Altså, når første kamp var færdig, det var den omkring kl. 15, så gik kontrollører rundt og jagede folk ud, for de skulle så ind og give en ny 2 kroner for at komme ind og se den kamp nummer 2. Og jeg har ikke gjort det mange gange, men det er der sket, at jeg tænkte, at jeg havde ikke penge til den anden kamp. Men der var et toilet. Ja, det var det omkring. Men i hvert fald, jeg låste mig så ind, så kunne man låse sig ind på et toilet, og der skulle man så sidde og lumre i 20 minutter. Ja. Så var alle blev jaget ud, at man havde åbnet for de næste, og så gik man ind og så kamp nummer 2 gratis. Altså, jeg vil sige, at hvis man var medlem af en fodboldklub, det var jeg var medlem af KB, som var organiseret under stævnet, så skete det. Man kunne gå ind og se alle KB's kamp gratis. Ja. Det kunne du på medlemskortet. Ja. Jeg troede, jeg var så stolt, at jeg fik det KB-medlemskort. Ja, det var også for ned i tegnet, i dollargrinet. Ja. Det hedder dollargrinet. Ja. Og så rum ned med det, og jeg var så stolt af det. Og så senere, så kom der noget i et stævnekort. Det vil sige, alle de klubber, der var tilmeldt stævnet, en sammenslutning af københavnske klubber, så kunne man også se dem gratis. Og jeg kan sige dig helt præcis, da vi var drenge og så fodbold i Københavns Idrætspark, det kostede en krone for os at komme ind, hvis man skulle betale på cement på hockeybanen, og 2, hvis du ville ned på cementen, fordi den var overdækket, du ved nok, i tilfælde øjne. Men normalt så stod det. Men det jeg faktisk vil sige omkring Vesterbro og Boldklubben Frem, det er, hvad der ikke er ret mange, der ved, det er, at den er faktisk at Boldklubben Frem er startet af partiet Venstre. Det er dog utroligt, ja. Ja, det var så. Og jeg må også sige, at mine kammerater, jeg kender mange, der er tilhængere frem, jeg kan godt lige en gang med at gøre mig opmærksom på det, du ved. Det gider de ikke at høre på, hvad de siger. Nogle de benægter, de tog en dag, jeg lyver, du ved. Ikke? De siger, hvis det er fakta, så benægter A fakta. Så Knud Christensen, en anden stor venstre statsminister. Hvis det er fakta, så benægter A fakta. Venstre havde en ungdomsafdeling, jeg tror, den hed Fremskridtsklubben, du ved. Ikke? Og de fik så pludselig en dag fodbold på programmet, og så forkortede de altså dem, der spillede fodbold, til Frem. Fremskridtsklubben. Tror nok, det hed. Og dermed så var det Venstre, der satte gang i Boldklubben Frem. Men så flyttede Frem jo ud til Enghave. Kongens Enghave. Og derude, der var det jo så en anden type end dem fra... For den startede faktisk ind i Fælledparken, men der var der så en helt anden type medlemmer, der kom ind i Boldklubben. Ikke? Det var arbejderbørn, du ved, og arbejderfolk. Det boede ude i Kongens Enghave, og så blev det en rigtig arbejderklub. For det er for... Og mens vi er ved det, må jeg så ikke lige gøre opmærksom på noget. Hallo? Hvad er det her? Det hvis der er arbejderklubber, så har jeg jo, som kommer fra Smågård fra Nørrebro, altid haft en sympati for det. Du ved, at holde med ja, Frem også, Fremad Amager også, du ved, der er sgu ikke jeg gider sgu ikke gå ud og sige HIK, hvis jeg skal være helt ærlig, jeg skal ikke for HIK, du ved, altså, det er slet ikke det, men her en af dagene, der skal jeg faktisk ned og se en anden favoritklub, jeg har, det er Boldklubben FC Union. I Berlin. Er det der Unions? Det er Unions flag, du ved. Det er Berlinerbjørnen, det er. Det er det, ja. Og det er lige præcis, og det er jo en gammel DDR-klub i virkeligheden. Ikke? Men den store klub i Berlin er jo Hertha Berlin, som spiller på det olympiske stadion. Jeg indrømmer bare, at jeg går ind og ser fodbold, det er en unik oplevelse, plads til 100.000. Det
Det er enormt flot. Det er Hitlers gamle stadion, faktisk. Det er det, færdiggjort. I 36. Ja, det er fuldstændig rigtigt. Det er Speer. Færdiggjort af hans... Det var begyndt af en anden, men færdiggjort af Albert Speer. Jo, det er en meget, meget interessant ting at gå ind og se, når man er i Berlin. Ikke? Men Hertha Berlin, du ved nok, det er... Men de underpræsterer, gør det ikke? Hertha Berlin har altid været sådan, de har det rigtigt. De er sådan op og ned. De er aldrig blevet noget Bayern München, og det er meget kede. Så det er faktisk, jeg synes faktisk også nogle gange, det er sjovt at kunne se. Men det var jo sjovt der i 50'erne og 60'erne, det var jo nøjsomme tider, fordi nu nævnte du stævnet før, ikke? Så stævnet, de sluttede sig nogle gange sammen, og så inviterede de et eller andet engelsk hold over, Sheffield Wednesday eller et eller andet. Ja. Det var ikke de helt store hold, men det var sådan et godt engelsk, hvad vi i dag vil kalde godt Premier League hold. Ja. Og så kom Sheffield Wednesday over, og så udtog stævnet et hold, der bestod af de bedste spillere fra de store københavnske klubber. Ja. Og de fik jo bank af de der professionelle englænder. Ja. Altså, men mand, der kom 36-40.000 ind for at se det. Det galt ikke noget som helst. Nej. Det var, man havde ikke det begreb, der hedder venskabskamp, men det var ikke en del af en turnering. Det var ikke Europacup. Det var ikke noget som helst. Når du siger, de fik bank, hvor store bank fik 4, man dengang? 3-4-0. 3-4-0. Okay. Så det var nogenlunde. Men det nej, altså, de blev det var ikke 14-2. Men der var, nej, det var dog ikke. Nej. Men der kunne komme 35-40.000 til sådan en kamp. Mm. Og det havde så den fordel også, nu vi snakker om, kom fra små kår og ikke så mange penge, at man kunne være sikker på, jeg boede nede i Frederiksgade over for Ørstedsparken, jeg kunne være sikker på at komme gratis med sporvognen hjem. Linje 15 og linje 6 kørte gennem Øster Allé, og når de kom til Idrætsparken der, så myldrede det ind med mennesker. Ja. Og så er sådan en lille fur, han stillede sig op på trinbrættet og holdt fast. Er der flere, der ikke er militeret? Det var der ikke. Og så kom man gratis hjem. Sådan. Altså det var en del af det. Ja. Men det er sjovt med stævnet og det findes det ikke mere. Jo, det stævnet findes endnu som en organisation, jeg tror det er sådan en lille rejseklub. Fordi så blev provinsklubberne blev sure. De blev ikke inviteret med til de der englænder kampe. Nej, det er rigtigt. Ja. Så de startede noget, der hed Alliancen. Ja, og de havde nogle årlige kampe, der hed København mod provinsen. Der kom også 35.000. Ja, der kom. København og det var en ren træningskamp. Det galt, altså, som min far ville sagt, man spillede kejserens hår med et skæg ad gangen. Ja. Det galt jo ikke noget, men altså... Det var navnet, og det var... Hvad med den kamp, der blev spillet mellem landsholdet og pressens hold? Ja, det var også... Der kom også Ja. Og så havde man B-landsholdet og U-landsholdet og så videre. Men jeg ved da hvad, der er ingen tvivl om, det hænger jo også sammen med, at dengang var der for eksempel ikke... Der var tipslørdag jo ikke kommet. Nej, var det før iPhone 10, eller...? Hvor er min iPhone 10? Hvor er min iPhone 10? Må jeg lige høre, der er sådan noget hooligans og sådan noget fodboldvold og sådan noget. Når man hører de der kæmpe tal, så må der jo have været noget ballade, tænker man. Nej. Det var der ikke. Nej. Det var en anden tid, nu skal du høre. Ja. Jeg tror, Finn Edvard var inde på det før, da du sagde, at der kunne være 50.000. Ja. Det kunne der to. Men hvis man spillede landskamp mod Sverige. Ja. Jeg kan huske landskampen i 55, som endte 3-3. Nu Lundberg var med. Men hvis der var landskamp mod Sverige, så skulle man jo have, der kunne man jo have solgt 150.000 billetter. Ja. Folk stod i kø i dagevis for at få de valgte billetter. Eller. Det var meget, meget eftertragtet. Så for at stue mange mennesker sammen, så anbragte man inde på græsplænen, men lige helt op til sidelinjen, der anbragte man stole, og der kunne så komme måske 1.500, måske 2.000 ekstra mennesker ind og se svenske landskampen. Ja. Og folk de sad faktisk helt ud til sidelinjen, og det vil sige, hvis der var indkast, så skulle svenskerne lige sige et øjeblik, eller man skulle lige rykke lidt tilbage, så kaste indkast ordentligt. Ja. Det ville aldrig være gået i dag, fordi... vi var lovlydige dengang. Ja. Når der var en hvid streg der, så må man ikke gå ind over det. Og der var jo ikke 24.000 politi kampvogne. Nej. Der stod 8 mand fra stationen ind i Sorgkongensgade. Så store panserbasse. Det var nok, du ved også. Ja. Det var rigtigt. Ja, men det er skamligt, det er bedre. Man kan så sige, at holdningen dengang, man var autoritetstro og så videre, ikke? Men der var nu også en særlig tryghed over det. En særlig... behagelig, non-aggressiv stemning. Mm. Så der var ikke øretæver i luften under fodboldkampen. Nej, det er rigtigt. Men det var en ordentlig tur, vi fik her om fodbold. Men vi er ikke helt færdige med fodbold endnu. Det er vi ikke, fordi du nævnte jo lige en her, som jeg også selv havde fornøjelsen af at arbejde sammen med, faktisk. Det var jeg meget, meget taknemmelig for. Nemlig, jeg ved, det er faktisk også fra et af dine idoler,
Knud Lundberg fra, ja. Fra AB, ikke? Ja. Og jeg kom til at arbejde sammen med ham på det daværende Dagbladet Aktuelt, ja. Hvor jeg delte, det lyder flot. Hvem er Knud Lundberg? Knud Lundberg, han var en dansk fodboldspiller, formidabel spiller, som vi ser, at du kan tale rigtig meget om. Ja. Han startede faktisk, jeg mor var altid med at spørge folk, hvor startede Knud? Alle tror, han startede i AB, han var AB'er. Han var om noget, han var symbolet på. Han var akademisk boldklub. Det var Knud Lundberg, virkelig. Ja. Han nægtede, han fik flere tilbud om de professionelle. Men det afslog han, fordi han sagde, det skal være sjovt, sagde han. Ikke? Ja. Han vil ikke spille med penge, det gad han ikke. Han uddannede sig også faktisk til at blive læge, bare for at vide, hvordan hans krop fungerede. Han har aldrig tænkt sig at praktisere. Han var et formidabel menneske på mange områder, og en storslået fodboldspiller. Men jeg kan lige give jer et tip, jeg har vundet mange bajer på det faktisk. Fordi hvor startede han med at spille fodbold? Alle tror til AB selvfølgelig. Han startede faktisk i KB. Ja. Kastrup Boldklub. Okay, Kastrup Boldklub. Men jeg ved ikke, hvor meget men det unikke ved Lundberg, altså det, han var på landsholdet i fodbold, og han var virkelig en profil. Hvad er årstallet? Vi er i 48, tror jeg. Ja, han debuterede, ja. Debuterede lige efter krigen. Ja. Og så spiller han en rolle frem til i 55, da vi indviger det nye udvidede stadion. Der scorer han det ene mål, da vi får bank 5-1 af englænderne, hvis jeg husker rigtigt. Ja. Men Knud Lundberg var unik, dels ved at komme på landsholdet i fodbold, fordi han var langsom. Ja. Det var ikke gået i dag, altså. Men han havde en eminent boldbehandling, han havde en suveræn spilforståelse. Ja. Men han var også på landsholdet i fodbold, og, nej, altså i fodbold og i håndbold og i basket. Ja. Han var landsholdsspiller i 3 discipliner, og så har jeg set, i forbindelse med min research til den her Københavner-bog, der har jeg læst, at han også var på, jeg ved ikke om det var landsholdet, men et eller andet udvalgt dansk hold i cricket. Så han var... Han kunne faktisk have været kommet på landsholdet i cricket, tror jeg nok, men der mente han nok, at bedre var ved at være fuldt. Det kunne han ikke nå simpelthen. Han spillede faktisk en ganske god cricket også. Ja. Og det siger nok mest om niveauet. Ja. Altså, hvis han var sportsmand, og man kunne drikke, og man kunne ro, og man kunne det. Jeg kan tilføje, Fred Perry også, han var også både bordtennisspiller og tennisspiller. Ja. Jeg kan tilføje, at han der arbejdede sammen med ham både en stor rød villa ude på Bergsholmsvej. Og der havde han havde været at mærke til swimmingpool, du ved. Det var ikke helt almindeligt, heller ikke i 70'erne, som det var det ikke. Det havde Knud. Han havde så fået det nogle år forinden, og der lå han så opklasse rundt med hans kone Hanne, du ved. Og så fortalte sig over, det kunne de høre, du ved. Og børn, du ved, en sommerdag, ikke? De store glåde, så en dag sagde Knud, kom I bare indenfor. Han havde sådan en dyb stemme. Kom nu bare indenfor, og I skal også svømme, du ved. Men Hanne var ikke altid helt... Nej, det tror jeg ikke. Der lå en hel masse, det var ligesom Østerbro svømmehal, der lå en masse skridt over. Så indførte han et system, det synes jeg var skide godt. Han sagde, i flagstangen, ikke? Grønt flag, så kunne de bade. Rødt flag, så var der ingen lader. Så var hun hjemme. Han var meget, meget sådan... Hanne var en rigtig dame. Ja. Men jeg kendte ham perifert også, fordi aktuelt, som da, dengang hed Socialdemokraterne, så blev det senere det frie aktuelt og så videre. Men på den avis, der lavede man i 50'erne noget, der hed Minisporten. Og det var sådan en skrevet af unge for unge. Ja. Men det var altså sådan et tillæg, der kom hver tirsdag, hvor man fortalte om, hvordan det gik ungdomsholdene i Frem og KB og B903. Og der blev jeg ansat som journalist, og var ude og referere de her kampe, og skrev om det i Socialdemokraten. Og det betyder, at man fik cyklet rigtig meget rundt i København, fordi man skulle så ud og se Vandløs Idrætspark, eller Sundby Idrætspark fra Amager osv. Og der mødte man også Lund. Jeg mødte Lundberg nogle gange, og han var meget aristokratisk, men på en behagelig måde, men altså han... For eksempel skrev han sine artikler konsekvent med pakker, fylde pind, og så blev de sendt op til typograferne på 4. sal. Han sad ikke og hakkede på et skrivemaskine. Men der drev jo, da jeg kom til aktuelt, der var relationen flyttet op til Hillerød. Ja. Og det drev altså sekretariatet som til vanvittigt, fordi han også dengang, altså selv i hans sidste arbejdsår, insisterede på at skrive med den der pakkerkuglepind. Han gad ikke at skrive det på skrivemaskinen. Og det så betød så, at der var en ekstra medarbejder, der skulle ind over. Men kunne han ikke bare få en iPad eller sådan? Men du ved, Lundberg var så vigtig en medarbejder for det blad. Der var rigtig mange, der synes aktuelt var en død kedelig avis. Men de købte den på grund af sporten og på grund af Lundbergs artikler. Og hans analyser, som var skrevet i bedste Hemingway-stil. Ja. Ultrakorte sætninger. Ja, og knivskarpe. Ja. Vi er ikke helt, så vi skal også videre med noget andet. Ja, det er jo det, jeg tænker skak jo. Jamen, inden vi nu, fordi nu, når vi er ved Knud Lundberg, vi er ved parken og sådan noget, så beskæftiger du nævner jo også, hvad jeg synes, der er så hyggeligt, og vi får ham, nemlig Gunnar Nu Hansen. Oh. Og jeg ved, nu bor du selv på Østerbro, Peter. Ja. Du er ikke flyttet så langt fra Voldene, jo, nej, men du bor på Østerbro. Ja. Og derfor har du jo også omtrent din daglige gang måske på Østerbrogade, der hvor Gunnar Nu Hansens plads ligger. Ikke? Ja. Og ham nævner du jo også. Ja.
Han har jo også spillet en vis rolle for dig. Ja, det har han, fordi jeg blev faktisk Shanghai'et til at lave en radioreportage af den første skolekamp mellem Danmark og Sverige. Vi spillede på Østerbro Stadion. Og jeg efter jeg sagde nu, og kom med nogle flade vittigheder ind imellem, men det var sådan direkte i radioen, og det var meget sjovt. Og så kom jeg til at spille, for der er folk, der har sagt, når du er så interesseret i fodbold, har du selv spillet i klub? Ja, i en lille fælleklub, der hed HB. Og jeg kan ikke huske præcist, hvorfor. Det kan godt være, det var fordi, jeg havde opsnuset, at Knud Lundberg var med. Gunnar, eller skulle jeg ikke ja, Knud Lundberg, tak, Gunnar Nu Hansen var medlem af klubben. Det kan også være, fordi jeg havde fundet ud af, at hvis jeg meldte mig ind i B93 eller Frem eller en af de store klubber, vil jeg aldrig komme på hold. Så det lykkedes mig faktisk at komme på hold, indtil jeg kom i gymnasiet og i puberteten, og så forsvandt fodboldinteresse. Det ser man jo over tid. Men altså, jeg spillede i HB sammen med Knud Lundberg, og jeg refererede en episode. Jeg kan ikke tale det ikke mere meget, men det var sådan en lille dreng, der kommer hen til Gunnar Nuhansen og siger, hvor mange mål har du scoret i din karriere? Ja. Eller i weekend, jeg kan ikke huske. Så siger han, lille ven, fodbold er et holdspil. Ja. Så jeg tror ikke, han har scoret ret. Nej, jeg mødte HB eksisterer jo den dag i dag. Ja. Jeg tror rigtig godt med HB, de ligger nummer 2 i København. Hvad står det? Handelsstandens Boldklub. Ja. Og det er karakteristisk, jeg synes, det var sådan lidt mærkeligt, det må du undskylde mig, fordi de spillede i sort. Ja, det synes jeg var flot. Sorte, tror jeg. Men det gjorde det. Men de ligger åben rigtig godt. Første holdet nu ligger nummer 2 i København, chef. Ja. Så det er helt fint. Ikke? Må jeg jo spørge dig, da Gunnar han spillede i HB, han spillede center halfback, hed det dengang. Hvad nummer tror du, han havde på ryggen? Så havde jeg 5, hvis det var det. Skal du høre, da Gunnar spillede, var der ikke nummer på ryggen. Nå, okay, så er det også er det rigtig gammelt. Ja. Men han deltog, som jeg forstår det, i den første kamp, der blev spillet i Danmark med nummer på ryggen. Okay. Og det var en kamp i 1926, der blev spillet mellem HB og ØB. Nå. Ja. Og der spillede de så, det var første gang, de havde... Hvad er det der med nummer på ryggen? Hvornår kommer det? 26. Jamen, hvorfor? Ja. Altså, eller hvad, jamen, hvad sker der? Garanteret efter en spørgsmål for England. Jeg ved det ikke, jeg er på tynd is her, okay. Men det må sikkert være, fordi de begyndte på det i England, så de også fået nummer på ryggen. Og der var det meget klart. Jeg ved ikke, om fodbold var mere offensivt dengang. Det tror jeg ikke, fordi for eksempel mange kampe mellem B93 og B1903, de endte tit 0-0. Det var de døde kedeligste hold, ikke? Ja. Men målmanden havde nummer 1, ja. Og så... 2, det var højre bak. Og 3 var? 3 var venstre, og så 4. Og så var der... 7'eren var højre. 7'eren var højre ving, og 11'eren var venstre ving. Og så 10'eren var venstre ving. Det var så dejligt nemt. Ja, det var det. Undskyld. Det var sådan en dobbelt-V-formation. Det er godt. Jeg tør ikke sige sådan noget, fordi folk siger, at en gammel idiot. Men det irriterer mig, når jeg ser en spiller komme ind med nummer 97. Ja, ja. Men det er jo det der med, ligesom vi snakkede om sidst med par nummer 7, ikke? Du optjener en eller anden legendarisk status, hvis du... Altså tieren, det var Maradona og... Apropos 66-stykke, det tror jeg også, den kommer du også ind på. Jeg kan sige, du skriver jo også, at der var noget andet dengang, der var mere stemning og fest i... Så blev der røget igennem. Det er jo lige slut her, løbet, i den her uge. Du var der, selvfølgelig. Ja, det var jeg ikke, nej. Men alligevel har jeg haft den frækhed at skrive om, men jeg skriver sådan... Men jeg vil bare spørge, vinderne, det blev par nummer 7, ikke? Nu har par nummer 7 vundet de sidste 9 løb i København ud af 11, ikke? Det er mærkeligt, ikke? Jo. Michael Mørkøv, han er nu den 6-dagsrytter, der har vundet flest 6-dagsløb, fordi han bliver lige med at vinde. Men hvad hedder hans marker i år, Boris de Freysen? Ja, jeg så det ikke. Hvorfor noget? Jeg så bare, at det var afsluttet. Der siger du, Peter, i gamle dage, der var der ingen, der var i tvivl om par nummer 7. Der var mest berømte mænd om sig. Ja, ja. Palle Lykke, Ivan Kramer, Kai Werner. Kai Werner sagde engang, at da fjernsynet kom på, jeg tror det skete i 1954, der begyndte man at transmittere fra Forum, så blev det endnu mere berømte. Og Kai Werner, der ellers ikke var nogen blærerøv, men han sagde, at han var selvsikker på sin egen måde. Ja, det går der også mange historier om. Men Kai Werner sagde, der opdagede jeg, at jeg blev lige så berømt som dronningen. Ved du, hvorfor det kom til at hedde par nummer 7 i øvrigt? Kender du den historie? Nej. Jamen det var ham, der var sportschef derinde, tror jeg nok. Det var en anden dansk verdensmester, Willy Falk Hansen. Ja. Han havde selv en, han var jo blevet verdensmester 3 år i træk, tror jeg på den. Ja. Det var 28, 29, 30, sådan noget. Og han cyklen, verdensmestercyklen, det tror jeg hed Olympia eller sådan noget. Han havde en cykelforretning inde på Nørrevold. Ja. Han var sportschef inde på det der arrangement, og han siger så til Kai Werner, da han skal sætte sammen med Ivan Klamer, så siger han, jeg synes, I skal være par nummer 1. Det mente han. Nummer 1. Det var en god begyndelse. Han havde selv kørt med nummer 1. Men der kom det, du sagde det selv lige før, Kai Werner, han havde sådan sin egen form for jyske stædighed. Ja. Så tænkte han,
det skal han sgu ikke bestemme. Ja. Han vil have sit eget nummer, du ved. Ja. Og så valgte han så nummer 7. Ja. Formentlig fordi det er et tal, han godt kunne lide. Ja. Så det var derfor, det var en slags protest mod. Og der var også noget med, at den her mand, han sagde, de til Kai Werner, og Kai Werner svarede med du, det skal du ikke bestemme. Nå, ja, okay, ja. Men det er rigtigt, jeg ved godt, du sidder og brænder for nu, fordi Boris de Freitas, han har jo en anden interesse, du ved. Ja. Man har ikke set ham så ofte i cykelryttertøj, eller med fodboldstøvler på. Han har en lidt anden, det er en mand med intellektuelle interesser, ja. Og blandt andet indgår spillet skak jo i hans interesse. Det, jeg tror, han brænder for at stille dig det spørgsmål. Du har været skakanmelder? Jeg er skakjournalist ved... Christian Dag? Nej, det var ved Information. Nå. Det var jeg i 35 år. Og jeg kom til turneringer rundt omkring i New York og Sevilla og interviewet verdensmesteren Kasparov. Så jeg har skrevet meget om skak. Jeg har også skrevet en masse bøger om skak. Mm-hmm. Det har jeg arvet også fra min far, interessen for skakspillet. Og jeg begyndte som en de første træk i en klub. De blev spillet her i Lyrskovsgade nummer 4. For hernede i stuen, der lå der et folkekøkken. Det kan godt være, at det var nummer 6, men det var her. Altså et folkekøkken, hvor arbejdere kunne komme og få et billigt måltid mad. Jeg ved ikke, hvor de åbnede sidst på eftermiddagen formodentlig, og klokken 19 skulle de være ude, for så var det skakklubben Vesterbro Arbejderskakklub VAS, der overtog lokalerne, og så blev skakspillet skakbrikker og brætter fundet frem, og så begyndte man at spille turneringsskak, og det var en meget populær beskæftigelse for arbejde. Det var billigt, og det var sundt. Det var også derfor, man i Sovjet fremelskede en skakkultur, for det var en form for masseopdragelse, som ikke kostede ret meget, og som kunne lære folk at tænke systematisk og målrettet. Kan man ikke tankesport? Jo, tankesport var det også, men det har man så taget gode og brits og andre ting ind under. Ikke? Mm. Men det var, både Lenin og Trotsky og Stalin var jo entusiastiske skakspillere, men folkekøkkenerne her også på Nørrebro i Møllegade, de var skakklubber om aftenen. Og det vil sige, at mange gode danske skakspillere, de fik deres skakopdragelse der til med lugten af medisterpølser og brun sovs i næsebordet. Det er ikke den værste duft, I hørte. Nej, det var det. Hvad var det, han hed? Vores største, Bent Larsen. Bent Larsen. Ja. Er han den største gennem tiderne danske skakspiller? Ja, det må man sige. Han var den, der har været meget tæt på verdenseliten. Altså, han var tæt på verdenseliten? Eller han var i verdenseliten, okay. Men jeg mener meget tæt på verdensmesterskabet. Altså, okay. Han spillede semifinale om at blive udfordret til verdensmesteren. Som dengang var? Jamen, det var forskelligt. Det var Spassky, som han tabte til Spassky, og senere fik han jo bank af, i en VM-kvalmatch af amerikaneren Bobby Fischer. Og så begyndte det at gå tilbage for ham. Men han var i en periode fra midten af 60'erne, måske frem til midten af 70'erne, i 10 år, der var Bent Larsen på tale som en mulig verdensmester. Følger du stadig med i det? Ja, det kan jeg love. Hvad er så Magnus Carlsen fra Norge? Hvad er det, han kan? Fordi der er nogen, der stiller begreb disruption, har jeg hørt selv omkring den måde, han spiller skak. Er det ham, der er den bedste lige nu? Ja. Han er verdensmester i almindelig skak, det der kaldet klassisk skak med normalt betænkningstid. Han er verdensmester i hurtig skak, hvor man kun har cirka en halv time til at være til partiet. Og lynskak, hvor man har 5 minutter til at være. Han er verdensmester i alle. Han har været verdensmester i alle 3 discipliner. Er regerende verdensmester i klassisk skak og skal forsvare sin titel i år i London mod en mand, vi ikke ved, hvem er endnu. Der er 8 kandidater. Men Magnus Carlsen, han kan noget med at se nogle strukturer i stillingen, som han er vokset op med. Jeg så en dokumentarfilm om det, hvor man læste nogle linjer ind over, og jeg ved fra hans far, Henrik Carlsen, jeg har talt med, at han som ung, der kunne han indbyggerantallet i alle norske fylker, eller ikke som ung, som dreng. Da han kom i skole, der kunne han have indbyggertallet i norske fylker, og alle mulige ting, fylker, som kommuner, og det var flere hundrede, og hvem der var borgmester og så videre. Han kunne absorbere viden i kolossale mængder. Mm. Og hans... Jeg så også det program der, ikke? Hvor de forældrene var jo også bange for at komme til at nærmest ødelægge hans geniale... Ja, jo. Så var også der, hvor han havde spillet mod nogle amerikanske studerende, blindskak mod 12, hvor han sidder i en stol og... Ja. Og rabler trækken af sig. Mens han lukker med han faktisk lukket øjne. Ja, han sidder med bind på. Eller sådan noget. Med bind på? Ja, spiller med 12. Spiller med 12 gange. Jeg har set folk, der spiller blind med 25. Men altså, han springer F3, 12, 8, mands. Og så videre næste. Og du viser, det
fik smæk alle sammen, og det var begavet skakspillere. Altså. Vi nærmer os jo hovedpersonen i skaknovellen nu. Det gør vi. Altså, det gør vi da, hvis ja, ja. Jeg synes, jeg var slet ikke klar, at det kunne lade sig gøre. Jo. Men jeg kunne godt tænke mig, fordi jeg spiller ikke som jer, men jeg spiller lidt med min svoger engang imellem. Nå, og det foregår med et gammeldags spil, du ved, vi sidder med et spil imellem os. Og det synes der er et andet med det, jeg godt kan lide. Nok. Ja. Men nu ved jeg godt, der er kommet en hel masse alle med computer og skakspil, det er også min telefon. Men er det ikke noget særligt at sidde overfor en modstander spille? Jo. Eller det er lige meget? Nej, det er det. Det har sin charme. Det har sin charme, ikke? Og det har også sin charme i klubliv, men det... Det farlige ved computer, det er, at folk de tror, at det er det rigtige skak. Og i starten, da de kom frem, der var de jo ikke noget værre. Men du kan se, jeg har her et spil på min computer, som hedder Stockfish. Ja. Og det er altså så godt, at det kan banke mig så lidt som ingenting. Og jeg var lidt deprimeret over sådan en lille dum iPhone. Den kan banke mig i skak, samtidig med, at den kan fotografere og optage film og alt sådan noget. Men sådan er det bare. Men det er jo det, og den er jo så lige blevet slået igen, en computer, der lærer at spille på 4 timer. Ja, det fordi er... Fordi den nemlig sorterede alle de hvordan var det? Alle de uvedkommende træk tog den ikke højde for. Ja. Det er det nye kunstig intelligens skal gøre. Så den lærte at slå den hidtidige skakcomputer på 4 timer. Og der er jo nogen, der har været meget deprimeret over og sagt, det har ødelagt spillet, ikke? Mm. Og der så jeg en tegning... For nogle år siden, jeg engang huske en vildhedstegner, der havde lavet en tegning, hvor man siger, at det har jo heller ikke ødelagt vægtløftningen, at der er folk, der er kommet, eller at du har kraner, der kan løfte det tidoppelt. Det er altså, men jeg har aldrig haft en plads, det der vægtløftning der. Nej, det har det så ikke. Nej. Men det er sjovt, fordi... i Ukraine og Bulgarien. Ja, altså, kapitlet omkring, du fortæller, synes jeg meget levende omkring det her med... Det var sgu lige før, jeg selv kunne dufte den der mad, for det er folkekøkken. Altså, at herude i det jordkøkken, den samme bygning, hvor vi sidder på Tjernestaden, at der var det, der hed folkekøkken. Og så, at man så, når der var spist op, så var det en skakklub, en arbejderskakklub. Ja. Jeg går ud fra, at der var ganske mange medlemmer i sådan et sted, var der ikke det? Jo, altså der var... Og rundt omkring på Københavnske Vesterbros kaffebar, der blev spillet skak og skak. Og det vil sige, hvis man var... Det var min far 2 gange i 1942 og 1948, der blev han københavnsmester i arbejderskak. Og det lyder sådan, ikke danmarksmester, kun københavnsmester og i arbejderskak. Men prøv at se på alle de mennesker på Vesterbro, Nørrebro, Østerbro. Ja. Og i den indre by også, der var også et café, hvor man skakplakkerne kom frem. Man havde jo ikke... elektronisk underholdning dengang, så det var skak. Mm. Og man var noget, hvis man, og det var jo hierarkisk inddelt med, man startede i 4. klasse, hvis man så fik mange point nok, så kunne man rykke op i 3. Og fra 3. kunne man rykke op i 2. Fra 2. op i 1. fra 1. op i mesterklassen. Og i mesterklassen, så var der ovenkøbt noget ovenover, der hed mesterskabsklassen. Og hvis man var blandt de 10 bedste der, så kunne man spille om Københavnsmesterskabet. Ja. Og så var man kommet lang vej op og var blandt de 10 bedste. Ja. Men kan du så ikke lige fortælle det der, nemlig stormester og hvad det ellers hedder? Hvad er det for nogle begreber? Hvornår er det? Fordi Bent Larsen eksempelvis. Han blev stormester. Ja. Men hvordan er den hierarkiske helt frem til Carlsen? Ja, altså... Stormester bliver man på baggrund af ratingtal og præstationer, det der hedder GM-normer, altså stormester-normer. Har du 3 normer og et højt ratingtal, så bliver du udnævnt til stormester. Ratingtal? Det er et styrketal. Okay. Ligesom du i golf. Ja, noget lignende. Men i gamle dage, der blev man udnævnt på en anden måde. Jeg har lige læst, at den russisk-franske verdensmester, Alexander Aliekhin, han blev udnævnt til stormester, efter en turnering i St. Petersburg i 1914, at den russiske zar, Nikolaj den anden, som simpelthen, som en taknemmelighed for den gode præstation, han havde lavet der i St. Petersburg. Nikolaj, vi tildeler dig her med stormestertitlen. Det kunne være morsomt, hvis dronning Margrethe kunne lave noget lignende. Det var til lidt fuld danske skak. Du ser allerede for dig nu en kuvert, kom ind fra Hofbrugs og lavet herr Peter Dyrfeldt. Hvad er dit eget niveau, så? Det er i den tynde ende af mesterklassen. Faktisk har jeg ikke engang en mesterstyrketal, så jeg er nok i den gode ende af første klasse nu, men jeg har været op på over 2.000 i rating. Det leder ikke til, at vi skal spille det spil i mellem. Det tror jeg ikke på. Det kan være, at Boris, I kan... Men jeg har jo talt om det sidste også. Der er jo en glimrende app, der hedder chess.com. Ja. Kender du den? Ja.
Den er jo ret fantastisk, ja, med netop det der korrespondanceskak, at man kan spille mod flere mennesker rundt omkring. Den kan min svigersøn bruger den meget. Han er, har ikke spillet skak så længe. Altså ikke siden, jeg tror ikke, han har fået op med modermæl, som man siger. Men han begyndte at interessere sig for det, og er klart bedre end mig nu. Heldigvis så nåede jeg lige at banke ham et par gange i lynskak, inden han blev alt for god. Og jeg har ikke så travlt med, at han skal give ham revanche. Jeg vil lige kort sige omkring den bog, som du lige har udgivet der, som jo er en formidabel guide også til, hvis man... Og nu kommer der et spørgsmål, jeg ved, du synes, det er svært, fordi, og sådan er det, hvis man er dedikeret menneske, der kender mange og viser meget. Men hvis sådan søndag eftermiddag, hvor synes du, man skal gå en tur i København? Hvad vil du anbefale? Jamen, jeg ved godt, det er svært. Der er så mange steder, men dem, der nu sidder og ser udsendelsen her, tænker vi, at søndag eftermiddag vil gerne gå en tur i København. Hvad synes du? Hvor skulle man tage hen, synes du? Altså, jeg synes jo, turen gennem parkerne, de gamle voldanlæg. Hvor starter den så, vil du sige? Ja, det starter jo egentlig ved havnen, men Tivoli er en del af det gamle voldanlæg. Så lå der noget, der hedder Erborgparken, så kommer Ørstedsparken, Botanisk Have, Østre Anlæg, og så kan man fortsætte ud til Langelinje. Det er jo en dejlig søndagstur, i hvert fald hvis vejret er godt, ikke? Den kan jeg godt følge dig i. Ja. Så starter vi ved Ørstedsparken, måske? Ja, det kunne man gøre. Starte der, ikke? Ja, ved hos Sankt Boulevard, eller hvad? Ja. Bybjørnsgade. Jarmersplads, der vi. Jarmersplads, der går vi ind. Hvor ligger Aborgparken? Den ligger ikke længere. Den lå mellem Tivoli og Ørstedsparken, og den blev så sløjfet, og der blev studenterforeningen opført. Men den ligger heller ikke der længere. Men der spiller man for øvrigt også gang i gamle dage studenterforeningen. Ja. Der var også mands gode fest. Ja, det var der også. Ja, dem kan jeg godt huske. Så det er i hvert fald en tur, jeg vil anbefale. Ja, men det synes jeg, det er rigtig god, jo. Ja. Men jeg synes egentlig, det der Mozart og Carl Nielsen, det skal vi lige også igen, fordi du har skrevet flere bøger, jo. Ja. Ikke? Og Mozart-kuren, ja, det er simpelthen noget med, at det er godt for ens mentale helbred at høre Mozart. Ja. Det har man fundet frem til. Ja. Hvordan kan noget musik, der er lavet for så mange år siden, til sådan et skørt folkefærd, som man nu var i barokken, altså med højes, tænker jeg, ikke? Man havde strømper heroppe og pudder i hovedet og perukker og sådan noget. Jeg har forsøgt at forklare det i bogen der, men selvfølgelig er der altid nogen, der har sagt tingene mere begavet end selv. Den østrigske dirigent, der hed Karl Böhm, han sagde, Mozart ist mein Gesundheitsbrunnen. Mozart er min sundhedsbrønd. Og jeg har det så lidt på samme måde. Altså, hvis jeg hører Mozart, for eksempel klarinetkoncerten, som jeg ved, du også kan lide, hvis jeg hører klarinetkoncerten, så bliver jeg lidt bedre humør, så har jeg det lidt bedre. Og så har man lavet videnskabelige undersøgelser, der er påvist, hvor meget bedre ikke bare mennesker, men også dyr får det. Og, er Mozart, eller er det, er barok? Fordi jeg tænker, nu Mozart rokoko, kan man sige. Okay. Men altså, Mozart har alligevel, det er ikke lige meget, tror jeg, hvad du gør, men selvfølgelig kan du også, der kan også være stykker af Vivaldi eller Johann Sebastian Bach, selvfølgelig, men man har fokuseret meget på Mozart. Der var en englænder, en amerikaner for øvrigt, der hed Don Campbell, der skrev en bog, der hed Mozart-effekten. Mm-hmm. Men han skrev mere om noget fysiologi og hjerneforskning og sådan noget. Og min bog om Mozart-kuren handler mere om Mozarts musik, altså hvilke stykker musik af Mozart er specielt gode, giver dig et specielt godt humør. Og så trækker jeg Fagot-koncerten og forskellige andre ting frem og siger, det er godt. Baseret på hvad? Din egen fornemmelse? Ja, baseret på min egen fornemmelse, men også på alt det, jeg har læst og hørt andre mennesker sige. Mm. Og selvfølgelig er det jo ikke, skal vi sige, det er jo ikke dystre, tragiske værker i mål, store, tunge værker. Det er Mozart, måske Arne Kleinlach, kunne sige, den lidt lettere afdeling, men stadigvæk med så meget substans i, at det ikke bare er noget, man skøjter hen over. Det rører nogle strenge inde i en. Og det er det, der er fantastisk ved Mozart, synes jeg. Mm. Jeg kan kun tælle fra min egen erfaring, men søndag formiddag, du ved, som, hvor man hygger sig hjemme, inden man tænker, hvad skal vi lave i dag, sådan en søndag der, så er den der klarinetkoncert fra Mozart, den er næsten fast på. Jeg er altså ikke blevet træt af den. Mm. Jeg har lidt ligesom det, du er ligesom jeg med gode lige oppe du ved, ikke? Som jeg har spist siden jeg var drengen. Jeg er sgu ikke blevet træt af det endnu. Mm. Men der er visse ting, men jeg kan godt tænke mig at spørge dig, som jeg tillader mig at udnævne som en slags Mozart-ekspert, det er du jo.
For jeg kan huske lige pludselig for, jeg tror det er 10 år siden, jeg hørte den der klarinetkoncert, så gik der, du, i løbet af en uge, da jeg købte 42 CD'er med Mozart. Jeg købte det hele, du ved ikke. Jeg må lege det hele simpelthen. Ja. Noget af det har jeg så lyttet mere til en anden selvfølgelig. Ja. Men hvis nu folk, der ikke rigtig er introduceret til Mozarts musik, hvor vil du sige, man skulle begynde? Kunne du fortælle folk, hvor starter vi den? Ja, det er faktisk det, jeg gør i den lille bog, der hedder Mozart-kuren. Jeg ved ikke, om den er på markedet længere, fordi den blev udgivet, det var, der hedder Olufsenbøger. Jeg tror, han har et restoplære, ellers kan man nok få det på biblioteket. Ja. Men det har netop været værker som egne kleine nagtmusik, og så er der en, der hedder Klarinetkvintetten. Ja. Hvor det ikke er, hvor stadig klarinetten som hovedinstrument, men hvor der så er fire strygere med. Ja. Og der er nogle af hans klaverkoncerter. Hvad hedder den igen? Klarinetkvintetten? Ja, det er klarinet og fire strygere. Okay. Og det er, den har de samme kvaliteter, og også, det er ikke så mærkeligt, for den skrev til den samme musiker i Wien, som Mozart var gode venner med, Anton Stadler. Og det er altså musik, som du bliver i godt humør, men der er noget sprudlende, og der også samtidig kan være noget meget yndigt, elegant over Mozart, men det er aldrig overfladisk, og det er egentlig meget, meget sjældent overfladisk. Det er forklaringen på, at hans musik har holdt bedre end mange af de samtidige rokoko-komponister, der hvis navne er glemt i dag. Yes. Hmm. Ja. Fik du fat i den, Boris? Altså som anbefaling, så var det Klarinet Kvintetten, yes. Ja. Og Eine kleine Nachtmusik, ja. Som du siger, det er en et godt start. Ja. Nu kan jeg så godt lide sådan nogle oratorier, sådan noget stort. Ja. Ikke? Og så er der Mozarts Requiem, som man ikke blev færdig med. Det er en længere og tragisk historie. Ja, men fantastisk. Fantastisk musik. Ja. Og jeg tror, mange mennesker, der har følt sig fremmed over for Mozarts musik, har fået en ny tilgang til det, da Amadeus-filmen af Milos Forman kom i 1984. Og for nylig har man ude i DR Koncerthus, der har Radiosymfoniorkestret spillet den live, altså musikken til filmen. Mm. Mens man så filmen, så sad der en dirigent med hele orkestret, og så blev det tog ned, og så hørte man musikken live med DR Symfoniorkestret, stor, helt fuldt orkester spillede, også en pianist, Per Salo, der spillede i klaverkoncerterne. Og jeg mødte efterfølgende Per Salo ved et musikarrangement i Ribe, og han sagde, at vi havde jo også mange prøver, og generalprøver, vi skulle indøve det her, og det var lidt besværligt, fordi det, der skete op på lærredet, og det, dirigenten lavede, det skulle jo passe på sekundet, sådan så det hele hang sammen. Og jeg tænkte, det her bliver vi da trætte af, inden vi er færdige med det prøveforløb. Men det blev man ikke. Det var lige nyt og dejligt med det Mozarts musik hver gang. Så det er jo andre end os amatører, det er også professionelle, der oplever Mozart på den måde. Men du, som du siger, så har vi jo, og som du selv er også ekspert i, vores egen Carl Nielsen. Ja. Ikke som du siger, vinder frem, eller hvordan? Jo, altså man fejrede for 2,5 år siden, altså i 2015, der markerede man 150 år for hans fødsel. Mm. Og jeg var til koncerter i Frankfurt og New York med DR Symfoniorkestret, og der var stor interesse for Carl Nielsen. Han har haft lidt svært ved at slå igennem. Han er født samme år som Finlands nationalkomponist Sibelius, og de har sådan set konkurreret om at være den største i Norden, og jeg tror, Sibelius har haft et forspring i og med, at mange dirigenter, for eksempel Herbert von Karajan i Tyskland, mange dirigenter i det tysksprogede område har haft en forkærlighed for Sibelius, som var jo en meget streng og stringent komponist, meget struktureret, og man kan sige, Carl Nielsen måske, de beundrede hinanden meget, de to komponister. De kendte hinanden? Ja. Carl Nielsen har måske lidt mere, han har lidt mere ærkedanskhed, lidt mere fynsk lune, lidt mere kant, om du kan sige. Der er en berømt historie om Carl Nielsen, der er om Sibelius og en anden stor komponist, Gustav Mahler, der mødtes og gik tur i Helsingfors. Og Mahler, han sagde begejstret, jeg synes, en symfoni skal rumme alt, folkemusik, marcher, alt muligt. Det, du hører på kroerne, en symfoni skal rumme hele verden. Sibelius rystede på hovedet, nej, symfoni, den skulle være streng, stram og velordnet. Sådan. Så det er to forskellige synspunkter, der der mødes. Men jeg holder meget af Sibelius musik. Og det var ovenikøbet Mahler, der var tysk, ikke? Ja, han var tysk østrigere, eller hvad du ved, altså, ja. Ved du hvad, der er lige en ting, vi skal lige huske. Nu sidder vi jo her på Vesterbro, som vi kan se, i baggrundsmiljø.
Og det var der ikke så meget af. Det er der jo også på Østerbro, hvor du bor nu. Ja. Aarhusgade, Viborgade og sådan noget. Ja, der er nogle havnearbejder. Ja. Men ikke desto mindre, så har der jo boet mange fine mennesker. Herunder du selv, hvis jeg må lov at sige det. på Østerbrogade. Ja. Vi talte jo tidligere om Gunnar Nu Hansen, ja, som boede på Østerbrogade. Ja. Mange andre kunne nævnes. Ja. Svend Auken har boet der på et tidspunkt, ja, sine minister og flere andre. Men herunder også en statsminister. H.C. Hansen. H.C. Hansen. Ja. Og det vi talte jo nu om Sibelius og sådan lidt, jeg ved ikke om han var asket, eller om han måske også følte sig fristet af spiritus, men det gjorde H.C. Hansen ikke, vel? H.C. Hansen var sådan asketisk mand, og var derfor også i opposition i 10 Jens Otto Krag, som han synes førte et udsvævende liv, du ved, med, ja, med dem. Ja, altså H.C. Hansen var meget retlinet, og en mand, som også mange, skal vi sige, vælgere, der normalt ville stemme borgerligt, kunne godt stemme på H.C. Hansen. Og det er jo rigtigt, at H.C. Hansens forgænger, Hans Hedtoft, var jo også noget mere spredsk. H.C. Hansen var meget velordnet, og han fik jo desværre noget, var det strubekræft? Ja. Han fik en kræftsygdom, og døde. Jeg vil ikke sige, at han var ung i embedet, men han var bestemt ikke færdig som politiker, men det gjorde sygdommen altså. Så han døde i 1960. Ja. Men er en mand, der stod fantastisk meget respekt om. Ja. Han var jo også for Aarhus. Ja. Og ikke typografisk. Men der findes jo en ret berømt historie omkring ham og hans forhold til spiritus, da han en dag fik besøg af en finsk statsminister, som var kendt for... Jeg beklager, jeg husker ikke navnet. Det har kniv, jeg kniv og vodka og sauna. Nej, ikke noget med noget kniv, ikke noget knivbords, men H.C. Hansen, han var blevet orienteret om, at den pågældende godt kunne lide en forfriskning, ikke? Skal vi sige det på den måde? Og så sker det, at de sidder så til at få forrest, heller ikke noget prangende, du er nok ganske almindelig smørbrød. Og så siger jeg, hvor fint han har fået serveret en lys øl, du ved, ikke? Det synes han er lidt mærkeligt, men han har ikke bemærket det. Så skal de have kaffe, og så siger H.C. Hansen, så siger han, ved I hvad, siger han, nu skal det gøre godt med en kop kaffe og et stykke wienerbrød. Og så kan jeg finde ikke mere. Men så siger han, gamle H.C., du er vel nok en spas med, og nu kalder du konjak for wienerbrød. Ja. Og så ifølge historien, så kom der alligevel en flaske konjak. Ja, ja. Jeg tror ikke, han var en spas med, men han var meget, meget respekteret. Og du ved, jeg kunne også huske dengang, inde på aktuelt, eller det hed Socialdemokraten i Nørre Vermarksgade nummer 49. Jeg boede i nummer 29, og Socialdemokratens kontor eller hus lå i nummer 49. Men der mødte man jo enkelt af de gamle koryfæer. Jeg tror, jeg har mødt H.C. Hansen en gang derinde. Men jeg har også mødt Oscar Hansen. Oscar Hansen... Han har skrevet arbejdersangen over alle, når jeg ser et rødt flag smælde. Yes. Når jeg ser et rødt flag smælde på en blank og vorfrisk dag, kan jeg høre det selv som fortælle om min verden, mit folk og mit sag. Og så videre. Det var, ja, altså han han også skrev Danmark for folket. Danmark for folk. Han var en rigtig arbejderdigter. Men han kom også lidt på kant med dem, fordi han var vist nok et stridbart gemyt, men... Ja. Jeg kan huske den 1. maj, hvor man lavede demonstrationer fra Grøntorvet, det der hedder Israels Plads i dag. Det var Grøntorvedagen, og der har holdt man en stor 1. maj, når folk marcherede ud i Fælledparken. Ja. Så så man Oscar Hansen i et vindue med sin lille kings i mundvigen, og han vinkede ud, og så begyndte folk at synge, nej, jeg ser et rød, så stod han ude og vinkede til det, det og det var sådan noget, når man oplever det som dreng, politisk rolig tid, så sætter det selvfølgelig sine spor i en. Det er ikke sådan, at jeg har stemt med Socialdemokratiet ved alle valg, eller jeg på nogen måde er, skal vi sige, forlovet eller forgiftet med det parti, om du vil. Men altså, det har alligevel præget en, og der er nogle værdier i det, som jeg synes, man skal holde fast af. Det betyder formentlig, at du tager i Fælledparken om 3 måneder, når vi nærmer os 1. maj. Kan du tage det over til det? Fordi det er jo drukkilde for teenager i dag. Ja, det er med sagt med al respekt, det mener jeg nu også. Men var det ikke også det dengang? Drak man ikke også dengang? Nej, ikke på den måde. Og børn drak ikke, men selvfølgelig er der rigtig mange københavnere, sikkert, der har fået deres første brænder på den 1. maj i Fælledparken. Det er det, jeg Men det var ikke, dengang var 1. maj ikke, det var ikke druk på den måde som i dag? Nej, det var processioner og røde flag og taler og så videre, ikke? Og så var der selvfølgelig konkurrence mellem kommunisterne. SF var ikke opstået dengang i 1950'erne i hvert fald.
Jeg tror, det kom i 58 eller sådan noget, da Axel Larsen brød med kommunisterne. Men det var en tid, hvor linjerne var rene. Og for at vende tilbage til linjerne i bogstaveligste forstand, så var det den hvide linje ved fodboldkampen, du ved på fodboldbanen, sidelinjen og mållinjen der. Man overskred ikke de hvide linjer, rent bogstaveligt, men heller ikke i overført betydning, kan man sige. Fordi når man ser netop, altså jeg tænker på huset på Christianshavn og sådan noget, der er, de drikker jo, og når man også læser om fortiden, hvor meget der egentlig blev drukket, og øl og over på fortfabrikkerne. Og, altså, og værtshuse. Og værtshuse over det hele. Ja, så tænker altså lige her københavnermiljøet her, der var jo også værtshuse. Der var druk. Der var druk i stridestrømmen. Farmand gik ned og drak ulønnen op, og det var tragisk. Det var bestemt ikke romantisk, det hele. Det var det. Så hvordan vil du sige i forhold til nu? Nu snakker du om stive teenager til 1. maj, ikke? Ja. Men altså, folk drak jo bare generelt. Jeg vil godt fra morgenstunden, ikke? Jeg vil huske, at min morfar, han drak rød Aalborg til morgenkaften. Jamen, det var din morfar, ikke? Det vi taler om nu er nok, at hvis du går i Fælledparken nu, så er jeg nødt til at sige, det gør jeg uden lusel, at der kommer halvdelen af dem, der kommer, de kommer fra festen, de kommer ikke fra det politiske budskab. Og der er nødt til at sige, gamle dage, var jeg lige ved at sige, der kom folk, der masserede de fra forskellige vælgerforeninger, og der kom de for at høre statsministeren holde tale, du ved ikke? Ja. Eller den socialdemokratiske formand og en LO-formand. Der kom man for at lytte det til budskab. Ja. Der var også bare helt sikkert, det var en festdag. Ja. Men det var altså, politiske indhold spillede en større rolle, end det gør i dag, hvor der er rigtig mange, der kommer, fordi der står et syreband eller et andet. Man havde en højere funktionspromille dengang. Det var fornemt sammen. Men det har du øvler på. Og det er fordi, at du fortæller om, at du har været til rumænsk barnedåb. Jeg har været til rumænsk barndom, og jeg kan godt lige fortælle, fordi det var sjovt, det var faktisk lige nede, hvor vi sidder her. Ja, ja. Det er to rumænske venner, Roxana og Robert, som skulle døbe deres dreng Dominik. Og det foregik på en rumænsk kirke, som ligger ude på noget, der hedder Kollegevej i Charlottenlund. Det var før Slimovic. Der var ikke noget, der foregik alt efter skønhedsorden uden spiritus. Og da vi så senere kl. 20 var til i Haraldssalen, hedder det her, den store sal hernede, der var vi så, der var et 500 mennesker og et østeuropæisk charlesorkester bestående af violin og forskellige keyboardinstrumenter. Og så var blev der sat Slivovic på bordet. Jamen, jeg sad ved siden af en transylvansk vinbonde. Min nye ven, Konstantin hedder han. Og jeg har tænkt mig, Boris, at tage ned og besøge ham i den hensigt at smage på hans produkter sammen med ham. Og han var onkel til, grandonkel må det have været, til den døbte dreng, der kom til at hedde Dominik. Og det sker sådan andet, at der, det vil jeg godt sige, der manglede ikke noget. Altså man gik ikke tørstig for den barndåb. Og der var også rumænsk landvin. Ikke forvekslet med skotsk landvin, som mange kalder whisky, du ved ikke også. Men rumænsk landvin var der på bordet, og så var der forskellige sådan pålæg, du ved, af brød og kåldolmer, og sådan forskellige transylvanske specialiteter. Og så blev der så, hvad jeg var omhyggelig nok til at undgå, under påskud, at jeg skulle filme det, runddans til stede og sådan nogle ting. Det var faktisk meget, meget fedt, at det foregik her. Men det bliver så også det sidste
fra denne her gang i weekendredaktionen. Tak til Peter Dyrfeldt. Og køb hans bog, læs hans bog om København, om skak, om Carl Nielsen. Ja, Carl Nielsen er Mozart, nok ikke med. Mozart, ja, ja. Kuren, ja. Og så videre. Ja, tak skal du have. Tak for det.